Pagten er vigtig for hele Danmark, og jo dygtigere vi bliver til at forstå teknologi og bruge det i vores hverdagsliv, jo mere opmærksomme vi er på det, jo mere kan vi så rent faktisk få en positiv effekt ud af det, og blive ved med at køre i sådan en kontinuerlig udvikling, hvor vi som nation løfter os. Hos Netcompany, der har vi jo selvfølgelig et stort antal formelle kurser og faktisk en hel akademiuddannelse, du skal igennem som medarbejder. Men derudover så gør vi også en kæmpe indsats for at sammensætte medarbejderne i teams, hvor man lærer af hinanden. For det er jo også i hverdag, at man skal lære, og man skal jo helst have det sådan, når man går på arbejde kl. 9 om morgenen på en mandag, og der regner lidt udenfor, men så kommer hjem kl. 16 eller 17, eller hvornår det nu er, man kommer hjem, så skal man føle, at man er blevet noget dygtigere til nogle ting, og specielt teknologi og AI vil vi jo gerne have, at vores medarbejdere bliver dygtigere til. Vores region, hele det europæiske kontinent, lider jo under, at vi ikke er produktive nok i den globale konkurrence, og den vigtigste parameter af det, det er, at vi bliver dygtigere hver især, så vi kan få vores virksomheder og vores offentlige systemer til at være i verdensklasse. Når vi målet på 1 million opkvalificeret på 3 år, det er jeg faktisk 100% overbevist om, at vi gør. Fordi vi skal bare ture og italesætte det, og hele tiden ophøje der, hvor det rent faktisk sker. Fordi jeg er slet ikke i tvivl om, at både danske virksomheder og hele vores offentlige system, al vores administration, vores produktion, er godt i gang allerede. Og det, at vi italesætter det og måler på det, det gør, at vi rent faktisk ophøjer den her effekt, så vi får endnu mere fart på kompetenceudvikling.